Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag det bliver bare en meget hurtig og kort video, fordi at jeg skal have den bedste pickaxe i spillet. Lige nu så har jeg den her, men altså porcelain, det var. Jeg har fået klaret en hel masse challenges, og som I kan se her, har fået råd til dem. Og det har taget bare virkelig lang tid, så jeg håber, I vil smide et like på den her video. Og husk at subscribe. Men nu lad os komme ind og købe den. Og det er den her, som I kan, men jeg godt kan se. 3, 2, 1, nu. Sådan, så det der, så det her er min. Det her, det har godt nok brugt lang tid på det her. Nu lad os gå op og prøve lige at hurtigt testen. Okay, ser der sådan nogle ting ud. Det går da rimelig godt. Indtil videre, jeg synes, at det ser. Jeg havde ikke fået lagt en glitch ud med den her hjelm effekt. Jeg fik jeg var på det sådan, jeg var flere. Men den er rimelig god, så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med den her video. Husk at like og subscribe, og så vil vi ses i bare næste video. Hej.